Albert, hvad glæder du dig mest til ved at være kommet til Little Track? At få lov til at udløse den drengedrøm, man har ønsket så længe. Altså, jeg startede med at cykle, da jeg var 5 år gammel, og fandt rimelig hurtigt ud af, at det gerne var det, jeg ville leve af. Så det bliver bare en drøm at komme ind i det her professionelle miljø. Kunne du godt tænke dig at køre Giro d'Italia? Ja, helt sikkert. På et tidspunkt i min karriere kunne jeg godt tænke mig at prøve at køre alle de forskellige Grand Tours. Det er nogle af dem, man virkelig har set i fjernsynet, og så det kunne være ret specielt selv at være der. Vi skal vel have et medlem mere i klubben, så du skal vel vinde en etape i hver. Lad os se. Giv det 3 år. Jeg har en god historie med min storebror, faktisk. Ja. Lige for at smide ham under bussen. En af de første gange, han cyklede. Han har ikke været i nærheden af kæden, og alligevel havde han kædeolie op i nakken. Men der var flødeboller sgu ikke nok, der måtte han høre for det, og det gør han jo så stadigvæk. Så er et spørgsmål til mig, om jeg har nogle gode råd til dig, når du første gang skal køre et stort løb som Giro d'Italia. Lad være. Ja. Hold dig langt væk fra Giro d'Italia. Det eneste, der er godt, det er maden. Vejret er dårligt. Ej, jeg vil råde dig til i hvert fald at pakke en god regnvasktaske, når du skal afsted. Det plejer altid at regne, når vi kører i Italien. Men ellers er det jo... Altså, der er mange råd, jeg kan give dig i forhold til, når du skal ud og køre store cykelløb, men det bliver nok en af dine første Grand Tours at skulle køre Giro d'Italia, så lad være med at brænde krudtet af den første uge, for der er lang vej til Rom. Det er nok det bedste råd, jeg kan give dig.